Jeg har været meget i tvivl om jeg skulle lave den her video, fordi at det her er en video, som kommer til at blive relativt alvorlig og har et meget alvorligt tema også. Og jeg er vant til at lave comedy og sjov og spas og ligesom prøve at give folk et smil på læben, men det er den her video altså ikke til for. Her for noget tid siden, der blev jeg ringet op af en politimand, og så tænkte jeg lidt, hvad har jeg lavet? Altså, hvorfor bliver jeg ringet? Hvorfor ringer politiet til mig? Men det viser sig så, at det handler om, at der er en fyr, som har brugt mine billeder og mit navn på en datingside, som hedder Yubo. Jeg kender ikke selv siden, men det er vist en eller anden form for datingside. Og udover det har han også brugt mit navn på Snapchat. Og det er der egentlig ikke så meget nyt i. Jeg har prøvet flere gange, at folk har brugt mit navn på Instagram eller andre steder. Så det var egentlig ikke så nyt for mig. Men her, hvor det bliver helt vildt ulækkert, det er fordi, at den her fyr har brugt min profil, samt jeg tror, han har haft omkring 5 andre profiler, og de her profiler har han brugt til at få kontakt til piger. Og det her, det drejer sig om 169 piger, som denne her fyr har fået kontakt til. Og de her piger er så blevet, jeg ved ikke, om man kan sige manipuleret, eller de har jo troet, at de har skrevet med nogle andre, for eksempel mig. Og den her mand har så fået dem til i sidste ende at sende noget nøgenhed til ham, nogle nøgenbilleder eller noget andet. Og når de her piger har gjort det, så har han afpresset dem til, at de skal sende flere billeder eller videoer eller whatever. Og hvis ikke de gør det, jamen, så vil han lægge det ud på nettet og sende det til deres familie og alle de her ting. Så de er blevet fanget i sådan en situation, hvor de bliver afpresset til at sende mere og mere og mere til den her idiot. Og da jeg hørte det her, der tabte jeg det fuldstændig. Altså, jeg synes, det er helt vildt ulækkert og forfærdeligt. Og jeg synes, det er voldsomt klamt, at mit billede og mit navn er blevet brugt til et formål som det her. Jeg har aldrig nogensinde tænkt over, at det, som jeg har lagt ud på nettet, siden jeg var 12 år gammel, og at min personlighed og alt det her, har kunne blive brugt til noget så grusomt og ulækkert som det her. Der er sågar et tilfælde, hvor en af de her piger, hun rent faktisk er blevet voldtaget. Så det er sindssygt alvorligt. Det er 169 piger, det her det er gået ud over. Og ja, det gør sgu helt ondt at tænke på. Det er fandme, hvad er det for en verden, vi lever i? Sådan har jeg det. Mit formål med den her video, det er at sætte fokus på det her. Og sige til jer derude, at I skal virkelig passe på nettet. Og I skal virkelig sikre jer, at dem, som I skriver med, rent faktisk er dem, som de udgiver sig for at være. Fordi at det her med sociale medier, med datingsider på nettet, alle de her ting, det bliver kun større, og derfor så er der også flere kriminelle, som vil benytte sig af de her ting.
Og det burde ikke være nødvendigt at skulle tænke over det her. Men det er det. Desværre. Så derfor så er min opfordring til jer, det er, tænk over, hvem du skriver med. Vær sikker på, at den person, du skriver med, er den person, som personen udgiver sig for at være. Jeg har tænkt over måder, man kan prøve at finde ud af det på, og jeg tænker, at måder som FaceTime, eller en video af en eller anden form, eller forskellige andre ting, så man ligesom kan sikre sig, at den person er personen. Altså for eksempel Instagram. Det er jo også nemt at lave en fake-profil derinde. Du kan købe followers, sådan så din profil den ser ægte ud. Du kan købe 1000 followers, og så ligner det, at din profil den er ægte. Så det er nemt at få det til at se ud, som om, at det rent faktisk er ægte. Og det er også derfor, at man virkelig skal tænke sig om. Og hvis man endelig skal mødes med en person, så er min klare anbefaling, at man gør det et offentligt sted, så der er andre mennesker, og man kan se personen an, inden at man eventuelt tager et andet sted hen. Og en anden ting, det er så, at jeg vil sige, jeg ved godt, der er mange, der sender forskellige news og så videre, men min anbefaling er i hvert fald, at man ikke sender noget som helst nøgenhed, før at man er 100% sikker på, at den person er en, man kan have et tillidsbånd til. Altså det vil sige, en man har mødtes med en del gange, og man er 100% sikker på personen og stoler på personen og så videre. Fordi at sende det til nogen, man ikke har mødtes med, det kan desværre ende ud i noget forfærdeligt noget, som i det her tilfælde. Og jeg forstår 100% hvorfor at de her piger har sendt det, og hvorfor at de har gjort, som de har gjort. De har ikke gjort noget forkert. Fordi at de har jo bare haft tilliden til en anden person. De har stolet på en person. Og det burde man kunne. Men det kan man bare ikke. Desværre. Så det er ingen... De her piger skal ikke bebrejde sig selv overhovedet. Jeg forstår udmærket godt, at hvis de har troet, at de har skrevet med en, og hvis han har været dygtig til at manipulere, som han muligvis har, siden at der er 169 piger, det her det er gået ud over. Og desværre så er sociale medier blevet et sted, hvor at mange kriminelle også nu begynder at gå ind i, fordi det er blevet så stort, som det er. Og det her, som jeg fortæller nu, med at I skal tænke om, det er sådan set til alle. Altså de her, som det her i det her tilfælde er gået ud over, den yngste pige er 11 år, den ældste pige er 21, så det er altså en forholdsvis stor aldersgruppe, som at det er gået ud over det her. Så det kan ske for alle, og derfor skal man bare være opmærksom på det her. Der er også et andet tilfælde, det er ikke noget med den her sag at gøre, men det er også en sag, som kører lige nu, hvor det er omvendt, hvor det er en fyr, som har udgivet sig for at være en teenage kvinde, og der har han så lukket nogle fyre til at sende noget til ham, og så på samme måde med det her afpresningshalløj. Så det går ud til alle, det går ud til fyre, det går ud til piger, det går ud til alle, det her med at passe på nettet, fordi det kan også godt ramme dig. Det er bare noget, man bliver nødt til at tænke over. Og mit formål med den her video, det er virkelig, hvis jeg kan stoppe nogen fra, at det her det skulle ske for dem, så er hele den her video formålet værd. Det er derfor, jeg laver den her video. Og det er for at sige til jer nu, hvis du sidder og skriver med en lige nu, som du ikke er 100% sikker på, er den person, som personen udgiver sig for at være,
så prøv hurtigst muligt at finde ud af det. Få nogle beviser. For eksempel, hvis man har skrevet med mig, så vil jeg ikke synes, at det var mærkeligt, hvis der var nogen, der spurgte mig, om jeg vil FaceTime, eller om jeg vil sende en eller anden form for video, eller whatever. Den her mand, han står højst sandsynligt, det er en 22-årig mand, han står højst sandsynligt til at få 4 år i fængsel, hvilket jeg synes er alt for lidt. Han er heldigvis fanget, og han sidder inde i fængsel, indtil at han skal have sin dom. Jeg håber, han får en høj straf. Det er 169 piger, som det her det er gået ud over. Det er 169 piger, som vil have svært ved at stole på andre mennesker igen. 169 piger, som vil have været mærket af det her for resten af deres liv. Det er fucking sørgeligt. Og jeg har det helvede til med, at mine billeder og mit navn er blevet brugt i en så fucking lortesag som det her. Jeg vil slutte af på den her video, ellers kommer jeg bare til at sidde og gentage mig selv. Men jeg vil slutte af med at sige, pas på jer selv. Tænk over, hvem I skriver med. Hvis I endelig mødes med nogen, så mødes med dem på et offentligt sted, så I er sikre på, at der er andre mennesker, inden I mødes med personen et privat sted. Det bliver man desværre nødt til. Ja, pas på jer selv derude. Der findes mange dumme mennesker. Der findes heldigvis flere gode. Men ja, pas på jer selv, og have en god dag, trods alt.